Can anybody show me the way? I'm at a loss, I got nowhere to stay. Hey, det er Morten Breum. På søndag der er der returopgør mod Viborg, og Morten Duncan Rasmussen han har skrevet sig i historiebøgerne, fordi han har scoret så sindssygt mange mål. Så vi skal alle sammen ud og støtte ugens hold, og det er AGF, og det er på søndag. Kom så, de ved.